Det er jo aften, at der er klassefest. Oh, yes, mand. Jeg glæder mig bare så meget. Jeg har bare ventet på altså den her dag. For evigt, synes jeg. Klassefester er bare det bedste. Ej, det bliver så fedt. Det er bare så hyggeligt og så sjovt. Men så er det også fordi, at jeg har lavet den her dans, som jeg har tænkt mig at lave i aften. Og jeg synes selv, den er blevet mega god. Den er blevet sådan lidt professionel eller sådan noget. Så nu skal jeg altså lige øve den. Okay. 5, 6, 7, 8. Jeg har lige glemt det vigtigste. Det er meget vigtigt, at man sætter håret op, fordi så bliver det, tror jeg, det bliver bedre. Sådan der. Oh yeah. Oh yeah. Og så har jeg tænkt mig at lave det her trick, som mig og Sally, vi har også lavet vores MGP-video, det her. Juhu, vi kan kung fu. Juhu, vi kan kung fu. Yeah. Selv den er mega god. Altså, jeg har også bare øvet på den i virkelig lang tid. Lige siden, at vi fik at vide, at vi skulle have klassefest. Jeg tror, at folk bliver vilde med den. Det håber jeg i hvert fald. Men jeg synes i hvert fald selv, at den er mega god. Så det skal nok blive godt.